Vi er konservativ ungdom. At være konservativ betyder, at vi ønsker at passe på vores samfund og alt det, der betyder mest for dig. At være konservativ betyder, at vi kæmper for vores klima. Klimaet skal nemlig gives videre i bedre stand, end vi har modtaget det. Det skylder vi den næste generation. Vi kæmper for retfærdighed. Vi vil altid stå på offerets side, når der er blevet begået en forbrydelse. Det betyder eksempelvis, at man skal straffes hårdt, hvis man har begået vold mod andre mennesker. Vi arbejder for, at du kan beholde flere af dine egne hårdt tjente penge. Du skal have muligheden for at bruge dine penge på det, som du ønsker. Venner, familie og fritid. Vi skal sikre, at der er plads til fællesskaber ved at gøre skoledagene kortere. Og vi skal gøre det lettere at prioritere sine fritidsaktiviteter. Kort sagt, at være konservativ betyder, at vi vil kæmpe for fællesskab, frihed og retfærdighed. Vil du være med?